Små numser, store numser, mellem numser. Det er noget, alle kvinder forholder sig til. Det gør hundchimpanser også. Ikke så meget på grund af det gode udseende, men det har alligevel lidt med det at gøre. Hvordan? Det kan formidler i Givskud Zoo, Sofie Meilvang forklare. Sofie, der er en af chimpanserne, der har en stor numse, og så de andre, de her små numser. Er der nogen? Betyder det noget? Ja, det gør det. Det er sådan, at chimpansehunderne, de kommer i brunst, og er det et par dage om måneden. Og når de er i brunst, så vil deres numse svulme op, og den bliver helt rød. Og det er et meget tydeligt sådan, synssignal, kan man sige, til hannen om, at nu er det altså nu, han skal pare ind, hvis der skal komme nogle unge ud af det. Det er også det, når hun er brunst, hun har ægløsning. Så for han ikke skal gå og spille energi med at pare hende hver eneste dag, så ved han lige nu, når numsen er stor og rød, så er det altså tid. Så på den måde så undgår han at gå og spille energi på at pare en hund, som ikke er i brunst, hvor der altså ikke kommer nogen unger ud af det. Men er det ikke lidt besværligt at rende rundt med sådan en stor numse? Jo, det er det. Faktisk så kan den blive så stor, at chimpansehunden nærmest ikke kan sætte sig ned. Men man mener faktisk, at det gør også, at det er lidt nemmere for hannen at pare sig. Så står hun op det meste af tiden, og så kan han altså lettere komme til. Og du kan også lettere se jo, at hunden er i brunst. Men den svinder så ind i løbet af måneden. Der er cyklus. Er det en gang om måneden? Ja, det er det. Den er på 34 dage, og det er altså kun et par dage om måneden, når hun er i brunst. Men nu har vi ikke nogen hand lige for tiden, fordi fører han samt døde. Hvorfor kommer hun så i brunst alligevel? Ja, det gør de, det er helt naturligt, selvom der ikke er nogen han i flokken. Hvis der nu var en han i flokken, så vil dyrepasseren så gå og holde øje med, om der er nogle hunder, der ikke kom i brunst. Og hvis de ikke kom i brunst, så vil det formodentlig være, fordi de så var drægtige.